God dag og velkommen til TechZone. I dag skal vi kigge på GTX 1080 grafikkortet, det nye fra Nvidia. Og her der kan I se nogle af specsene på selve grafikkortet, og de er rigtig gode, hvis man lige skimmer over dem. Især dens nye RAM, som har en meget højere hastighed end de gamle. Dog hedder det stadigvæk GDDR5X i stedet for GDDR5, som de tidligere Nvidia 900-serien for eksempel, og AMD's 300-serie, den har kørt med. Dog ikke Fury-serien, de har kørt HBM, High Bandwidth Memory. Men det er en af de ting, der sådan lige falder i øjnene med det samme. Udover det, så har den en strømforbrug, som ikke er særlig stort, ved 180 watt. Og det er der mange kort, der godt kunne lære noget af, og have en lidt lavere TDP. Dog synes jeg ikke, det betyder så meget for mig, for kortene, om de bruger meget eller lidt strøm, for det er så lidt, det bliver til over noget tid. Men man kan selvfølgelig spare lidt på varmen der, og så kan grafikkortet måske holde i længere tid. Og så har den en 8-pin power connector, som er ved at være meget normalt for nyere kort. Her der kan I se Nvidias egen comparison mellem det her GTX 1080 og GTX 980'eren, hvor I kan se de forskellige hastigheder og RAM-type, og hvor hurtigt de er. Men det kan I se her. Jeg ved ikke, hvor meget man skal tro på deres egen comparison mellem de her to i forhold til en anden en, men jeg har valgt at putte den med i, for det er en rimelig pålidelig kilde, så vi kører videre herfra. Så har jeg været inde på Toms Hardware. Der er link til alle mine kilder nede i beskrivelsen. Men Toms Hardware, de har kørt alle de her benchmarks på en fin Intel processor og lidt, som I kan se her på skærmen nu. Og jeg lader bare benchmarkene køre igennem, sætter noget dejlig musik over, og så skal I bare nyde resten her. Som I kan se i de her benchmarks, så er GTX 1080 meget overlegen i forhold til alle de andre kort, bortset fra lige Wither 3, hvor den ligger meget tæt med Titan X, men ellers i alle de andre benchmarks, så har vi Titan X'en på anden pladsen. Så i forhold til price per performance, i forhold til Titan X'en, så er det rigtig godt køb med GTX 1080'eren, som det ser ud nu. Men tak fordi I har set videoen i den her uge. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne smide et subscribe. Hej hej.